Vi laver næsestil. It is recording. Det kunne jeg ikke lide. Han kunne ikke lide næsestil. Jeg giver mig ikke. Slap af, det smidt, det der. Lige panden på sig. Vi skal lige have ham drejet. Nej, jeg skal ikke med Man kan høre. Not a dick. Eller Messi tager den, altså også altid god. Ja, det er flot tegnet, eller sådan, man. Du er en fucking artist. Du er sådan en nazist. Jeg laver I love hele tiden. I love Nessie. Det fedeste det er, at der er så Lise i panden på. Jeg dør og griner, hvis jeg ikke kan få det af i morgen. Fuck, det bliver godt. Hey, skal vi have lidt farve på os? Jeg har dit overstrækningsstusser. Ej, Messi. Pizza slice, der kan være. Jeg skriver pizza slice på. Pizza. Vi putter den her video på YouTube. Og så kalder vi den Owned. Jeg laver det igen. I love pizza slice, der kan være. Ja. We're going in. Okay, nu går jeg lige. Hey man, og så er du træt eller hvad? Hvorfor sover du så godt? Hvorfor falder du sådan i søvn? Prøv at fortælle Hjalte, hvis det er sådan, at han trækker noget som helst af mig, så kommer han til at ligge med sit hoved nede imellem mine baller. Og han så også kommer til at trække hvert de næste 14 år. Hvorfor skal du simpelthen bestå? Ej, bare roligt. Der er ikke nogen af os, der har boller nok til at gøre noget som helst frækt. Nu altså, hvis Hjalte han fortsætter med at spille smart, som han gør lige nu. Og med at... Ja, jeg kan danne Kim på tæerne, det er jeg så længe, det kan jeg bare blive ved med. Hvis Hjalte han overhovedet ikke bare så meget, som flytter sig fra i nærheden af min tær. Så tror jeg altid at prutte ham i hovedet de næste 14 år.